Ej, det er aldrig sjovt at få knust sin ryg. Og apropos sjov, så skal vi have lidt sjov i køkkenet i dag. Og velkommen til dig, Carl. Yes. Carl, kan du ikke fortælle os lidt om, hvad det er, du står og laver? Jeg laver boller. Ej, det lyder spændende. Hvad er det for nogle boller? Ja, jeg kan se, at I har taget noget med. Hvad er det, der er i æsken? Det er oregano. Ej, det ligner vist... Det er basilikum. Hemmelig ingrediens. Hemmelig ingrediens. Hjertes tinger. Luk til min finger. Hjertes tinger. Luk til min finger. Luk til min finger.